16:59. Et minut før deadline. Hej, skat. Hej. Aiko Nysko kommer hjem efter træningen. Men jeg kan ikke hjælpe dig med lektier, med dansk lektier i hvert fald. Ja, det er bare glemt det. Og så jeg har også købt for 3 dage siden en Wii. Jeg skal være Arctic. Så vi spiller meget PlayStation. Jeg har også PlayStation 3, så vi spiller rigtig meget nogle forskellige spil. Ja. 20, det er ikke så, det er faktisk det er min bedste resultat. Du skal komme hjem til mig tit. Livet med fodlænke har forandret Aiko Nyskos hverdag. Altså det ændrer sig på den måde, at jeg skal være hjem på den på altså bestemt tidspunkt. Så det er en tvivl om, at i øjeblikket jeg skal virkelig passe på tid, og jeg kigger meget på uger. Det er Kriminalforsorgen, der har bevilget Aiko Nysko fodlænken. Den betyder, at han kan fortsætte med at træne og spille kampe for FC Midtjylland. Men den polske målmand må indrette sig efter et nøje udarbejdet schema. Det står for eksempel en kurs, så det betyder, at jeg skal være ud hjemmefra. For eksempel, hvis jeg skal til træning kl. 8.15, så skal jeg ud kl. 8.15, og så skal jeg være hjem kl. 14. Hvis det ikke står nogen kurs, ja, i den der firkant, ja, fra kl. 14 til 15, så jeg har en time, jeg kan selv bestemme, at jeg kan blive hjem eller gå ud. Så det er ikke nogen, jeg skal. Ja. I juni blev Onysko idømt 1 måneds ubetinget og 2 måneders betinget fængsel for vold mod ekskonen. Den dom blev fulgt op af en fyreseddel fra daværende arbejdsgiver OB. Onysko gik fra at være fætteret fodboldstjerne til arbejdsløs polak. Ej, det har ramt mig rigtig meget, rigtig hårdt faktisk. Ja. Og jeg synes også, jeg har været behandlet rimelig dårligt til sidst. Ja. Fra OB, ja. Så det er en tvivl om, de har ramt mig. Men hvad er det OB's behandling? Hvordan har den ikke været i orden? Nej, men det, altså, jeg tror, altså, det på et tidspunkt, jeg skal nok fortælle historien, hvordan var det så. Den sidste time, hvor jeg fik fra retten, så jeg skal nok fortælle det. Dengang havde Aiko Nysko ikke meget tro på, at fremtiden lå i dansk fodbold. Jeg tror, jeg får meget svært for at finde en klub i Danmark, ja, fordi i dansk samfund, de kan ikke lige sådan tippe som mig. Derfor kom det bag på den polske målmand, da FC Midtjylland kort tid efter dommen stod klar med et kontrakttilbud. Det var en kæmpe overraskelse for mig, at lige pludselig en dansk klub de ringede til mig, og de ville gerne ansætte mig, fordi jeg ville godt, at det blev en kæmpe, kæmpe storm på dem, og så det blev en kæmpe pres på klubben, hvis de ansatte Aiko Nysko efter det der dom. Et pres, som Midtjylland valgte at se stort på, for selvom Onyskos fodlænke er den mest kendte i Danmark, så er han langt fra noget særtilfælde. 75% af alle, der søger, får nemlig bevilget en fodlænke. Har du den? Selvfølgelig det er meget anderledes, men altså, jeg har det rigtig godt. Det er ikke nogen ubehageligt, fordi stadigvæk, altså, jeg kan få lov til at køre til træning, jeg kan få lov til at spille kampe, ja, så det er ikke betydeligt, at jeg skal være hjemme hele tiden. Ja, så Man skal sagtens overleve det. Med afsoningen i hjemmet, så har Aiko Nysko haft tid til at se tilbage på en hektisk periode i sit liv. En tid, som polakken fortryder, specielt episoden, hvor Aiko Nysko forbrød sig mod ekskonen. Selvfølgelig er det der ting, som de har skidt i min privatliv, ja. Så altså, selvfølgelig det er virkelig ked af det, de har skidt. Det er en familietragedie, og selvfølgelig, hvis jeg kan lave om på, så jeg vil gerne lave om på de ting. Hvad er det, du gerne vil lave om på? Altså, jeg vil aldrig lave de ting, som jeg har gjort imod min ekskone. Fodlænken er det eneste tydelige tegn på, at Aiko Nysko i øjeblikket afsoner 1 måneds ubetinget fængsel. Når han om et par uger kan tage den af og igen leve et liv uden overvågning, så ved han godt, hvad første punkt på dagsordenen er. Så skal jeg have en kold bajer. Fordi i øjeblikket, jeg må overhovedet ikke drikke nogen alkohol. Det er ikke fordi, jeg er nogen alkoholik. Ja. Men en gang imellem, så man har virkelig lyst til en kold bajer efter træning, når man kommer hjem. Men det er en tvivl om, så bliver det en kold bajer.